Godt, du kom. Jeg hedder Christiane, og jeg vil præsentere dig for de erhvervsfag, som du skal igennem her på GF1. Erhvervsfagene er et helt specielt spændende forløb, som du kommer til at stifte bekendtskab med, mens du er her. Her kan du se de fag, du kommer til at lære noget om. De første 14 dage, du er på skolen, starter med en erhvervsintroduktion. I bund og grund kan man sige, at det handler om, hvad kan jeg egentlig blive med en EUX-EUD-uddannelse. På de næste slides, der vil jeg fortælle lidt om de forskellige fag. I faget arbejdspladskultur er I inde og kigge lidt på, hvordan begår man sig ind på en arbejdsplads. Hvordan kan jeg bedst samarbejde med de kolleger, der nu er? Hvordan planlægger jeg min arbejdsdag? Du kender det måske lidt fra, hvis du har et fritidsjob, så er der nogle normer, som man skal indordne sig under. I faget samfund og sundhed kigger I på, hvad er det for nogle ting, der rører sig, når man snakker Danmark. Hvad er det for nogle ting, man skal være opmærksom på, når vi går uden for landets grænser, altså i udlandet. Vi snakker noget politik. Og hvad er det lige virksomhederne, de skal tænke over, sådan rent samfundsmæssigt. Vi er også inde og kigge på, hvordan du lever. Hvordan er din livsstil? Hvad er det lige, du går op i? Har du styr på din private økonomi? Så skal vi snakke lidt sex og noget sundhed. Så det er et rigtig, rigtig spændende fag, du her kommer til at stifte bekendtskab med. I arbejdsplanlægning og samarbejde, der kigger vi på, hvordan samarbejder man egentlig bedst, hvis man skal samarbejde i grupper. Hvad gør vi, hvis der nu opstår nogle konflikter? Det kan være konflikter i skolen, det kan være konflikter derhjemme, men det kan også være konflikter ude på arbejdspladsen. Du får lært nogle metoder, og du får nogle værktøjer til at løse nogle af de her ting. Innovation er et super spændende fag. Det er her, hvor du skal komme med alle dine kreative idéer. Måske går du med en drøm om at starte din egen virksomhed, og det kan godt være, at det kræver en masse kreative tanker. Det kan også godt være, at du skal ud og prøve at redesigne et gammelt produkt til noget helt nyt. Så her er der virkelig fokus på produktudvikling, og hvordan man optimerer de her processer. I faget faglig dokumentation lærer du at arbejde med forskellige IT-værktøjer til for eksempel at strukturere en opgave. Du lærer at anvende og udarbejde for eksempel et regnskab for en virksomhed. I faget metodelære får du værktøjer til at løse forskellige arbejdsopgaver. Men hvordan vælger man egentlig talt den rigtige arbejdsmetode? Og er min klassekammerat egentlig talt enig i den metode, jeg har valgt? Det kunne være nogle af de diskussioner, som du vil opleve i det her fag. I faget faglig kommunikation er vi inde og kigge på, hvordan er det lige, vi henvender os til hinanden, både skriftligt og mundtligt. Hvordan henvender vi os til en virksomhed, som måske ligger i udlandet? Er der nogle andre regler og normer for, hvordan vi tager fat i de virksomheder? Det er blandt andet nogle af de ting, som du kommer til at prøve i det her fag. Nu har jeg fortalt dig lidt om de forskellige erhvervsfag, som du skal igennem her på GF1. I undervisningen, der er der selvfølgelig noget teori, som vi rigtig gerne vil fortælle dig om. Men vi har nu også tænkt os, at vi skal have det rigtig sjovt sammen. Så vi glæder os rigtig meget til at se dig. Hej hej!